Velkommen til et eventyr fortalt af Pia Maria Nielsen. Sæt dig godt til rette. Lad hænderne hvile slapt i skødet. Eventyret hedder Hunden, der blev til en cykel, og det begynder nu. Der var engang en sød lille hund ved navn Fido. Fido drømte om at komme med sin ven i skole. Men hver gang Fidos ejer skulle cykle i skole, så brokkede han sig. Han gad ikke cykle i skole. Og Fido syntes, det var kedeligt at være alene hjemme. Fido holdt øje ved vinduet, og når han kunne se sin ven komme ind i indkørslen, så lovrede Fido med halen og gøede begejstret. Han hoppede op af sin ven og slikkede ham i hovedet. Fik hundesnor på, og så gik de en tur. Det var dejligt at komme ud i naturen. En nat lå Fido og drømte. Fido drømte, at han var med sin ejer i skole. Og han nød turen til skolen og rundt i hele kvarteret. Fido så ting, han aldrig havde set før. En kæmpe lyserød giraf. Elefanter, som kunne danse tango i røde flamingokjoler. Sæler, der spillede tennis. Og orme, som løb om kap. Der var så mange sjove ting at kigge på. Lige pludselig kom der en flodhest flyvende. Men så brækkede dens vinge, og den styrtede. Den havde kurs lige mod Fido. Fido skreg og vågnede med et chok. Hyha, tænkte Fido. Sikke en underlig drøm. Godt, jeg er vågen igen, og alt er, som det skal være. Fido rystede chokket af sig og smilte saligt over de sjove ting, han havde drømt, og så faldt Fido i søvn igen. Næste morgen vågnede Fido og var blevet til en stor, flot racercykel med seje handfarver på. Blå, grøn og nogle orange striber. Hans ejer havde fødselsdag og fik denne smukke cykel i fødselsdagsgave. Wow, Fido så godt ud, og nu ville hans ejer cykle på ham hver dag til skole. Han ringede begejstret med klokken, men skyndte sig at stoppe. Klokken var kun 4. Alle de andre i huset sov. Hvor han glædede sig til hans ejer stod op. Klokken 6 blev hans ejer vækket med lagkage og sang. Han løb ud i gangen, rev papiret af sin nye cykel, og råbte begejstret. Ej, hvor er den flot. Må jeg prøve? Hans forældre smilede og svarede, ja. Tag du bare en lille tur. Han havde stadig pyjamas på og bare tæer. Mor nåede lige at give ham cykelhjelmen på, inden han var ude af døren, og afsted på sin nye sejcykel. Fido, som nu var en cykel, var også lykkelig. Og han nød at være ude i den friske luft med sin bedste ven i hele verden. Han ringede med klokken, blinkede med lygterne. Det syntes hans ejer var vildt sej, at han cyklede selv kunne. Senere på dagen, da Fido var parkeret i cykelskuren, kunne han pludselig høre en sød, blid stemme sige hej. Han drejede styret lidt og fik øje på den smukkeste hvide pige racercykel. Med lyserøde hjerter og sommerfugle. Nøj, hun er bare så lækker, tænkte Fido. Og han kom til at ringe med ringklokken og blinke med lygterne af begejstring. Pigeracercyklen begyndte at grine. Og Fido blev lidt genert over hans udbrud. Pigeracercyklen spørger, hvad hedder du? Fido svarede med røde dæk. Jeg hedder Fido. Og spørger genert tilbage, hvad hedder du? Hun svarede, jeg hedder Sommerfugle. Ej, hvor smukt, sagde Fido. Drømmende. Fido fortæller hans historie, og Sommerfugle lytter tålmodigt. Pludselig ringer klokken, og Fido bliver hentet af sin ejer. Han når lige at råbe til Sommerfugle. Håber vi ses igen. Fidos ejer stiger op på cyklen, og så ruller de derudad. Fido håber, han møder Sommerfugle igen. Og nyder at trille afsted i naturen og se på alle de smukke ting, de møder på vejen.
Det er den bedste dag i Fidos liv nogensinde. Om natten drømmer Fido om sommerfugle. En smuk cykel, helt hvid, med lyserøde hjerter og sommerfugle. Næste dag skal hele skolen på udflugt med deres cykler. De sejler ud til en lille ø og cykler. Der er mange glade børn. Det er en meget speciel ø. Der bor nemlig aber på øen. De er sjove at kigge på. De små aber driller de store og løber efter hinanden. De holder ind ved en lille kiosk for at købe noget mere vand. Da de kommer ud, får Fido øje på sommerfugl. Han begynder at ringe med ringklokken af bare glæde. Sommerfugl ringer igen. Sommerfugls ejer og Fidos ejer kigger på hinanden og griner. Og siger i munden på hinanden, det lader til, at vores cykler kender hinanden. Og de vælger at følges rundt på øen. Og således gik det til, at Fido og sommerfugl og deres ejer blev kærester. Og hver gang de skulle ud at cykle, så ringede deres cykler med ringklokken og blinkede med lygterne. Ligesom en glad hund, der lover med halen, har du spørger den, om vi skal gå en tur. Og fra den dag og til den dag, elsker Fido og sommerfugl at cykle. Og du kan mærke dem inde i dit hjerte, når du er glad og cykler med et smil om munden. Så danser Fido og sommerfugl i dit kære hjerte. Det er godt at bruge din kære fantasi og tænke stort og drømme stort. Så vågner du pludselig en dag og opdager, at dit største ønske er opfyldt. Eventyret er slut. Kan du have en god aften?